ikke væk. Det gør til gengæld her Peter Regin. Det kan godt blive en farlig situation. Regin udfordrer. Peter Regin! Ja! Danmark på 2-0! Det er genialt lavet af Peter Regin! Og det ligner faktisk hans mål mod Tyskland sidste år. Regin til 2-0. Finland til tælling. Danmark i gang med det her VM på bedste vis. Sikkert mål. Supermål. Man kan jo ikke sige, at det er tilfældigheder, det her. Først er Frans Nielsen spillet helt fri i slottet. Og Regin, han behøver altså ikke nogen hjælpende hånd for at blive fri i slottet. Den der finske bak, jeg ved ikke, hvor han er henne på isen, men han er i hvert fald fuldstændig væk. Vi ser spillet en gang til her. Regin får den i midtzonen, går lige ind om den finske bak. Og baghånden er helt op i nettaget på Nashville-målmanden Pekkarinen, der er fuldstændig chanceløs. Ja, men det her det er jo et klassemål. Finland har taget time-out. Vi har simpelthen bronzevinderne fra OL for et par måneder siden. Fuldstændig på krogen. De er rystet, og Jalonen har valgt at tage en time-out over den finske boks. Nydelig den her baghånd fra Peter Regin. Det er fabelagtigt. Det er fabelagtigt, og det er jo ikke kun på grund af, at Danmark har lavet 2 mål. Finderne har ikke haft puckkontrol i Danmarks zone endnu. De har sat et par tacklinger, de har ikke haft et reelt skud på mål. Det er skud Frederik Andersen har taget. Det har været et nedlæg fra en meter over midterlinjen, hvor i stedet for at lægge den ned i hjørnet, så lagde man den på mål. Og det her Regin laver, det nummer han laver her, det er international topklasse. Han finder frem. Han var med i slutspillet om Stanley Cup for Ottawa og blev kåret som deres MVP faktisk. Og kommer her til VM i superform og kan de her ting, individuelle ting, det gør han. Danmark er foran 2-0. Der er kun spillet 5 minutter.